Come here. Is there? Oh. Det er en stor en. Kan du give den? Kan du give den? Den er sød, ikke? Hvad? Ja. Benis. Nu skal jeg godt. Hvad er det med, Benis? Der er flere. Jeg har en sidste af her. Åh, der er også en her.
gerne give den. Mums. Did we get them all? Boy. Yeah, so so.
Is the bird? Thank you.
Thank you.
sådan. Og mere. Og mere. Tired. And sky. Eating some bedding. Yeah.